Hej, jeg hedder Thomas Thomsen. Velkommen til foredraget Succes på Facebook her på Sjælsminde. Her kan du se et par glimt af, hvad du kan opleve i foredraget. Jeg har lige taget definitionen med, hvad er sociale medier. Det er godt nok den engelske version her, men et eller andet sted, så handler det om god gammeldags lejrbålsfilosofi, at vi trækker folk hen omkring lejrbålet, og så fortæller vi den rigtig gode historie. Og hvis vi er gode nok til at fortælle en god historie, jamen så går folk også hjem og fortæller den her historie videre, og så får vi bredt nogle ringe i vandet. Og sådan er det et eller andet sted også i de sociale medier. Her sætter vi bare sådan lidt poppet sagt, så sætter vi strøm til, og så kan vi dele alt muligt mere end en god historie, så kan vi også dele video, film og alle mulige andre ting. Og hvis vi er gode til det, jamen så kan vi fortælle vores historie til en rigtig masse mennesker på rigtig kort tid. Så det er gevinsten ved det. Så det er sådan lidt kort om, hvad er de sociale medier. Alt det, vi ser heroppe, det er kun teknologier. For mange spørger jo også, hvad gør I, hvis Facebook dør? Så har vi sådan i hvert fald en forretningsplan, der lige skal skrives om. Men det er så én ting. Men derudover, den måde at være i dialog med folk og vores kunder på, det forsvinder aldrig igen. Har vi først valgt det én gang at gå i dialog med vores kunder, jamen så har vi valgt det stort set for altid. Og det kommer jeg lidt tilbage til. Fordi det er det handler om. Det er dialog, og så handler det om involvering og aktivitet af de brugere, de kunder, vi har ude i det her medier, og kan få deres feedback på alle de ting, vi går og laver. Så et eller andet sted er det bare teknologi. Som jeg plejer at sige, man har heller ikke god økonomistyring, fordi man køber et økonomisystem. Altså, det er der mange, der tror. Den her, den plejer vi så også at have med, fordi man skal forstå det der med kundeinvolvering og den her dialog. Det er faktisk en god gammel salgsplanke, som vi også godt kan bruge i de sociale medier, den vi har heroppe. Hvis vi kigger på i går, der var man så heldig, at der kom folk ind i ens butik, og så spurgte de, hvad har I på hylderne? Og så kiggede man på det, og så solgte man dem det, de havde på hylderne, og når der ikke var mere, så var der udsolgt. Det var en fantastisk verden i de gode gamle dage, når man havde et butik nede på det lille strøg og sådan nogle ting. Så de sidste 15 år, der har så nogen som Jørgen, der har lavet salgstræning og sådan nogle ting, der har de løbet og lært os at sige det ord proaktivitet. Det ved jeg, det har jeg i hvert fald prøvet printet ind på 38 forskellige salgskurser. Jeg skulle være proaktiv, jeg skulle huske at ringe til mine eksisterende kunder, jeg skulle lave mere salg og opsalg og sidesalg og hvad det nu ellers hedder. Det jeg skal snakke om, det er tomorrow, og tomorrow burde jeg nok allerede rykke op som today, fordi at vi skal være interaktive med vores kunder. Men jeg vil gerne påstå, at de virksomheder, der tør at lukke op for deres kunder og involvere dem i deres forretningsudvikling, de når fantastisk langt de næste år. Det bliver dem, der vækster rigtig meget. Men det kræver noget af os alle sammen, fordi vi selv har fået den gode idé, synes vi. Så kan det være svært, hvis vores kunder kommer og siger, at den kunne være endnu bedre. Fordi vi synes altid selv, at vores egen idé det er de bedste idéer. Så vil det rigtig mange gange være. Men hvis man tør at lukke op og involvere sine kunder i den her forretningsudvikling, så får I succes, og så får I specielt succes i det her medie. Fordi det er noget af det, kunderne rigtig gerne vil. De vil gerne være med til, og de vil gerne involveres til at bestemme, hvad der skal ske i de forskellige ting herinde. Hvis du er blevet inspireret, så har du blandt andet muligheden for at komme på kursus ved os den 16. juli. Alternativt, så kan du gå ind og læse mere på vores Facebook-side, facebook.com/connection.